plads. Bare op på plads. Finderne, kommer på plads. Stolen over banen, som vi kan fjerne ud ind. Nogen lyse. Og det er altså 4-5, vi skal i gang med her. Udtættelse, så vi 4-5. Så fik vi vildt på banen. Og det er det, der er fra. Så er der kommet tilbage og sige, at nu skal vi se, hvad det bliver til at tømt. Værsgo. Hold nu op med det der, sådan for helvede. Det er Ulla Harbo og Susanne Ellemo, som er ude henne på farver på. Tak for det. Så vil jeg gerne se, hvad som kommer til op. Værsgo.